Du skal starte med forklaringen nu. Nej. Forklare med du, eller hvad? Nej. Jeg er færdig. Har du lavet beskyttelse? Ja. Hvor? Ham er han lige. Han har ikke så meget endnu. Han har ikke meget beskyttelse. Nej, han er ikke så høj i hierarkiet. Han er også lavere nede. Hvad er din plan med ham? Det arbejder jeg på. Det er jo ikke rigtig nogen dog. Jo. Der er indgangen. Ham her. Hvorfor er mænd med så store forhold til indgangen? Til et lille rum? Nej. Hvad? Nej. Jo. Nej. Hvorfor er der kun en af dem, der har hatte på? Det er fordi, hvis han kommer til at slå sig i hovedet med den her selv, så skal han beskytte på hovedet. Ja. Selvom det også er farligt for ham, ja. Ja, det kan jeg godt se. Så stopper du. An ape has a doll to say that there's not a big enough tree around here. She got one in her backyard. That's fucking perfect height right there. April's gonna fucking kill you, dude. Sygt, ja. Ja, så sygt.